Nej. Det er fordi, at da jeg lige skulle bide pizzaen, Hvad så så? røg der kun skinke af. Nå, så ikke noget. Det gør ikke noget. Eli, hvordan siger man... Kan du sige noget på engelsk? Hvordan siger man hej med dig? Er det sådan? Nå, smart. Du er god til engelsk, hva'? Hvordan siger man is? Okay, er det engelsk for is? Yeah. Hvordan siger man bus på engelsk? Er det sådan, man siger bus på engelsk? Yeah. Kan du sige, jeg er glad? Kan du sige det på engelsk? Var det? Yeah. Du er altså god til engelsk, synes jeg. Kan du ikke godt se det nu? Hvad skal jeg sige på engelsk? Hvad der er på stol? Det hedder chair. Ja. Chair. Okay. Og hvad med te? Te. Engelsk. Te. Ja. Det hedder tea. Te. Hvad med sæbe på engelsk? Sæbe, det hedder soap. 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 Ja. Det er der altså ikke noget, der hedder. Jo, på engelsk så hedder sæbe soap. Det er der altså ikke noget, der vil der hører til i vores verden. Jamen, England er også i vores verden, ikke? Og de steder, hvor man taler engelsk, det er jo også i vores verden, ikke?